Det er da hyggeligt at tage ind på center for en drink. Gider du ikke stoppe her ved maskinen, champ? Mm. Tag lige hotdog. Vil I have noget? Hvad skal vi det der kød ved? Hej. Skal du være? Bare blive min hotdog. Nu med en hotdog. Med rødpølse? Ja, tak. Åh, oh, Gud. Det koster altså for meget. Kan vi give tilbage på 1000? Det kan jeg godt. Tak skal du have. Det er dejligt, så bliver det nemmere for mig at tage lov. Du giver ikke en pølle eller sådan noget? Jeg synes, du er super fin i outfittet i dag. Det er super dope. Åh, sådan en rød pølle kunne jeg godt bruge med ristet hotter og... Nå. Ah, okay, fair nok. Jeg giver ikke noget, dreng. Jeanette spidser. Det er ikke godt. Hvad er det, jeg kan ikke råbe? Min imod, heller ikke godt. Hej. Jeg kan blive min til, tror jeg. Jeg er mega sulten. Hvor bare? Det samme. Ja, det er fantastisk. Prøv lige at se den her. Det var min plan, min mand skulle have haft sådan en i julegave, og så kan jeg den her basilikum. Hvad bliver det? 27. Nå. Fantastisk. Jeg ville være glad, hvis du havde fået sådan en julegave til jer. Din helt private. Tusind tak. Alle mænds drøm, ikke? Tak, ha' det godt. Det er koldt, mand. Sindssygt, det er blevet koldt, mand. Ha' det godt. Hej.